under fondue, og jeg skal løse gåden om hvordan to venner pludselig tabte tråden. De hængte sammen som ærte halm, både i tykt og tyndt. Det var næsten helt klamt, men noget kom imellem dem. At løse sagen bliver ikke nemt. Gåden og fondue, gåden og fondue. Måske ville både Sunil og Vinnie bo i et hus, som er hjemsøgt af et spøgelse eller to. Åh, det er et spøgelse! Flyt dig, Sunil! Flyt dig! Eller måske havde de begge en voldsom hien efter at ride på en frygtindgydende sabeltandet tiger. Åh, nu skal jeg sidde med tænderne! Gunn og fondue, gunn og fondue. Han løser sager i hele vores by. Følger skorfinder i Det vi ved nu, er at Sunil og Vinnie ikke længere er på talefod, og det er en skam. Måske skændtes de om, hvem af dem, der var bedst til at spise stærke jalapeno-chili-peber. Det trist, de ikke er venner mere, og ingen ved, hvis skyld det er. Var det en strid om højde, eller en dyster mat kunne holde vejret?